Hvor synes du, at det kommende fixerum skal ligge? Jeg synes, at det skal ligge så tæt på hovedbanegården som overhovedet muligt. Det er der er flest narkomaner, der har behov for et fixerum. Så... Jeg ved, kommunen har øje på 2 bygninger på Halmtorvet, 15 og 17, som ligger over for Station 10. Mændenes hjem og faktisk ikke andre, så en mobil løsning. Hvad vil du foretrække af de løsninger? Jeg ved ikke rigtig, om det der med Mændenes hjem, det er jo ikke et selvstændigt. Det er jo Kirkens Kors her, der ejer det, eller bestyrer det, ikke? Ja, så vil jeg hellere foretrække en ambulance, end jeg vil foretrække, at der er noget kristeligt organ, som sidder og bestyrer i sidste ende. Ja. Det vil jeg mene. Ja. Men altså bare med placering, hvad synes du egentlig ville være bedst? Sådan, på Istegade med Mændenes hjem, eller nede på Halmtorvet med de 2 store bygninger dernede? Det gjorde ikke noget, det var tilbagetrukket lidt ned til Kødbyen dernede ved Halmtorvet. Ja. Sådan som midt i Istegade, det er ikke... jeg har selv ligget på, og blevet fikset i halsen af folk midt på Istegade, og det er ikke lige sådan det sted, hvor man får allermest ro, eller hvor jeg fikser mig i foden lige ude foran politistationen. Det er ikke lige sådan... Så du vil foretrække lidt tilbagetrukket over på Halmtorvet og Kødbyen? Ja, helt sikkert. Ja. Jeg synes, det er et godt tiltag, det der, ikke? Ja. For at drage mig selv ind. Jeg har da prøvet at løbe med politiet efter mig, og så fikse mig selv i låret igennem bukser og hele lortet, for de ikke tog det, ikke? Det skulle meget godt gå. Ikke? Så min klare holdning er, at stoffer er sgu ikke farligt. Det er politiet, der er farligt. Efter min mening. Tak. Selv tak.